velkommen til dette femte folkemøde. Velkommen til Allinge. Velkommen til Bornholm. 5 år, det er vel, hvad man kan kalde et jubilæum. Jeg ved godt, det er et lille bitte jubilæum, men sikkert et jubilæum. Velkommen til alle sammen. Først skal vi have lidt musik, og lad mig introducere Carl Emil fra rockbandet Ulige Numre. Værsgo. Over landets grænser ind i stuen, i mit hjem. Vi skal kaste os i bølgene, der slår mod kysten ind. Frit land, frit for sind. Sommeren er gået, der rev mig på din torn. Alt det smukkeste gør ud. Fra myggestik ved søerne, til trådene i bøgene, der brænder hendes ben. Vi skal kaste os i bøgene, der slår mod kysten ind. Frit land, frit land et sted. Tusinde øjne, de har mening om alt. Og alle sammen tror, deres tv taler sandt. Jeg skal prøve på at se den lysende idé. Men stregen den må trækkes i det sand. Tænk i mine øjne. De ser kun fra næsen ned. Hvordan skulle jeg kunne bære hele kloden på min skød? Hele verdens smerte kommer ikke mine ved. Frit land, frit land et sted. Kæmpe ære at byde velkommen til Socialdemokraternes partiformand, Danmarks statsminister, Helle Thorning-Schmidt. Velkommen. Hold da op. Tak skal I have. Tak for en varm velkomst. Hvor er det dog fantastisk at være tilbage her på Bornholm. Hvordan gør I det med det gode vejr, med den gode stemning hver eneste år? Det er fantastisk. Vi mærker hinanden. Vi mærker, at vi står midt i den levende stemning igen. Og som Jeppe også lige sagde, så er der mange af os, der har været med på folkemødet lige siden det startede. Dengang det var et lille forsøg, vil man nok sige, i gang sat af lokale ildsjæle til nu, hvor det jo er en kæmpe, kæmpe succes, som hele Danmark samles om. Det er fantastisk, at det folkemøde er blevet så stort. Men vi ved også godt, at af og til kan nok være bornholmerne, de har godt nok inviteret os, men det er nok også nogle gange lidt en prøvelse for dem, at vi er her. Så jeg vil bare sige tusind tak til alle bornholmere for at byde os velkomne endnu en gang i år. Vi er rigtig glade for at være her. Og forhåbentlig så har alle borgerne vendet sig til os, fordi vi har sådan set tænkt os at komme igen næste år. Woo!
Tusind tak også til Vinnie Grosbøl, borgmesteren, som har været vært for os alle sammen, og som år efter år knokler for at få det hele til at fungere sammen med dit team. Tusind tak til alle sammen. Som sagt, så har jeg jo været her nogle år, men det er som om, at i år, der sitrer det lidt mere, end det plejer. Og det er jo første gang, at folkemødet bliver holdt midt i en valgkamp. Det må man så sige, det gør ikke folkemødet mindre interessant, tværtimod. Men jeg vil også godt indrømme noget for jer i denne sluttede kreds, at det kom ikke helt bag på mig, at valget ville falde sammen med folkemødet. Men jeg er overbevist om, at selv i en tid, hvor valg bliver dækket på den ene og på den anden måde, hvor enhver har en kanal efter deres eget ønske, ja, så er det ikke. Det er ikke alt i verden, der kan opleves og skal opleves på en iPad og på en tv-skærm. Politik. Politik handler om at mødes, om at være tæt sammen, om at tale med hinanden, dialogen, og det skal stadig være det talte ord, der gælder. Og valget, som vi står overfor, jamen det handler jo om vi kan bevare det Danmark, vi kender. Eller om vi skal gå en ukendt sti, en sti, som Danmark ikke har betrådt før, med nulvækst og tvivlsomme skattelettelser. Det er, hvad valget handler om. Valget handler også om, hvordan vi sikrer vækst og arbejdspladser i Danmark, og gerne i hele Danmark, samtidig med, at vi bevarer det stærke fællesskab, som Danmark er kendt for, og som vi er så mange, der holder af. Det handler om, hvordan vi kan bevare et solidarisk velfærdssamfund i en tid, hvor vi bliver udsat for meget hård konkurrence, og hvor alting forandrer sig. Og det er det, vi skal tage stilling til den 18. I de seneste år må vi konstatere, at Danmark har været igennem en meget, meget voldsom krise. Det er faktisk den mest voldsomme krise siden 2. verdenskrig, og den krise stod en kæmpe hul i vores fælles velstand. Det stod hårdt til i Danmark, og Danmark var et af de lande, som blev rigtig hårdt ramt, fordi gode tider ikke blev brugt tilstrækkeligt godt. De blev nærmest brugt dårligt. Jeg vidste godt for knap 4 år siden, at vi ville stå over for et langt, sejt træk. Og vi vidste godt, at det eneste, der var at gøre, det var at samle ansvaret op og komme i gang. Skattereform, vækstpakker, rekordhøje offentlige investeringer, løft af folkeskolen, reformer af SU og kontanthjælp, førtidspension, flexjob, ny erhvervsuddannelse. Ja, kort sagt, var der et problem, der skulle løses, så stod mig og Bjarne Corydon klar med en reform. Det kan godt være, der er nogen, der har tænkt, at det var omvendt undervejs, men ja. Og det har ikke været de letteste beslutninger hele vejen igennem. Men vi er socialdemokrater, og derfor valgte vi at tage ansvaret. Der har været en sten eller to på vejen, og jeg ved godt, at ikke alle de beslutninger, vi har truffet, har været lige populære. Men jeg er til gengæld helt overbevist om, at det har været prisen værd. Vi står i dag i en helt anden situation, end vi gjorde for 4 år siden. De fleste er enige om, måske undtagen de borgerlige, at det går bedre i Danmark. De har i øjeblikket travlt med at tale Danmark ned. Og hvis der er noget, der går godt, jamen så må man forstå, at så er det Lars Løkke Rasmussens skyld. Og måske skyldes det der med, at de ikke vil indrømme, at det går godt i Danmark, at de ikke rigtig kender den rette sammenhæng. Og enhver kan jo falde i et faktatjek, sådan kan det gå.
Lars Løkke beskylder mig for ikke rigtig at kunne huske ting. Han sætter spørgsmål med min forstand. Men jeg tror egentlig, det de allerhelst vil, det er at glemme, hvordan det var dengang Lars Løkke Rasmussen selv var statsminister. For virkeligheden er den, at det var en borgerlig regering med Lars Løkke Rasmussen i spidsen, der fik Danmark under skærpet opsyn af EU. Den socialdemokratisk ledede regering har fået os ud af den henstilling. Virkeligheden er, at før der var budgetter, det var noget, man talte om. Nu er budgetter noget, vi overholder. Virkeligheden er, at med Lars Løkke Rasmussen som statsminister, der mistede Danmark over 100.000 arbejdspladser. Nu er arbejdsløsheden den laveste i 5 år. Virkeligheden er, at Danmark tabte 5% af vores velstand med under en borgerlig regering. Nu har vi haft vækst i 7 kvartaler i træk. Det er faktisk første gang i 15 år, at det finder sted. Virkeligheden er, at de borgerlige stod i spidsen for Danmark, da vi skulle komme ind i en historisk hård krise. En socialdemokratisk ledet regering har ført os fri af krisen på vej ind i et opsving. Det er den situation, vi står med i dag. Hvem er det, Lars Løkke Rasmussen eller mig, der ikke rigtig kan huske? Kære alle sammen, vi er ude af krisen. Danmark er tilbage på sporet. Og jeg er tilfreds med, at vi har løst den opgave, vi satte os for. Jeg er stolt af, at vi som nation har holdt hinanden i hånden, og at vi sammen har påtaget os et ansvar for at få Danmark ud af krisen. Og derfor er det også nu, vi som nation skal holde sammen om at tage beslutning om, hvad vi vil med Danmark. For os socialdemokrater er det ikke så svært. Vi ønsker at holde den kurs, Danmark er inde på nu. Skabe flere arbejdspladser. Brug opsvinget til at få hele Danmark med. Brug opsvinget til at få opkvalificeret de mennesker, som ikke er kommet med endnu. At få dem, der er længst væk fra arbejdslivet, ind i et job så hurtigt som muligt. Investere i vores fælles fremtid. Investere i vores fællesskab. Det er den socialdemokratiske vision for fremtiden. Men vi må også forstå, at Venstre vil bruge opsvinget til noget andet. Venstre har sagt, at det første, der skal ske som reaktion på opsvinget, ja, det er, at vi skal skære i kontanthjælpen til dem, der har mindst. Det er ikke et godt svar. Og spørgsmålet til os alle sammen i en valgkamp, hvor vi diskuterer dem, der har allermindst, det er der nogen af dem, som har deres på det tørre, som har et arbejde, hvor tingene fungerer godt, der vil bytte med dem, der er på kontanthjælp. Vi må stoppe med at tale så hårdt om mennesker, der har det rigtig svært. Og vi må stoppe... usikkerhed, som er skabt for rigtig mange mennesker. Usikkerhed blandt kontanthjælpsmodtagerne. Usikkerhed blandt førtidspensionister og mennesker på sygedagpenge. De er også afhængige af vores fællesskab. Og vi skal spørge Venstre, hvorfor har I så travlt med, når nu opsvinget er her, at drive klapjagt på mennesker, som i forvejen har det svært? Det kan blive for småt, Venstre. Det er ikke sådan, det skal være i Danmark. Det særlige ved Danmark, det er ikke bare, at vi har trukket os selv ud af krisen. Det har vi gjort, og det har vi gjort i fællesskab. Men vi har også vist, at vi kan trække os selv ud af krisen
uden at vores fællesskab slår revner. Og derfor, kære alle sammen, er det så vigtigt, at vi nu står fast. Når jeg kommer rundt i landet, så taler jeg med rigtig mange mennesker. Og selvom Dansk Arbejdsgiverforening og Venstre sikkert kan finde tal, der viser, at ingen af dem er danskere overhovedet, så vil jeg nu alligevel påstå, at jeg har mødt et par stykker. Og overalt møder jeg et oprigtigt ønske om, at vi skal bevare den grundlæggende solidaritet, som binder Danmark sammen. En grundlæggende solidaritet og en lyst til at passe på hinanden, som sidder dybt i os alle sammen. Et velfærdssamfund, hvor der er lige muligheder for alle. Og derfor skal vi også blive ved. Vi skal blive ved med at investere i uddannelse. Og aldrig har nogen regering investeret så meget i uddannelse, som vi har gjort. Vi skal blive ved med at sikre, at man ikke skal betale, når man møder op hos lægen. Vi skal blive ved med at sikre, at vi ikke udvikler et offentligt sundhedsvæsen, som forgylder de private sygehuse på bekostning af de offentlige. Og vi skal blive ved med at sikre, at vi har råd til flere hænder også i sundhedsvæsenet. Vi har sikret, at der er kommet 7.000 flere i det danske sundhedsvæsen. Vi har rekordlave ventelister. Mennesker med psykiske sygdomme har fået samme rettigheder som dem med fysiske. Det skal være slut med forskelsbehandling. Vi kan ikke love guld og grønne skove, men vi skal sikre, at vi også har et Danmark, hvor det kan betale sig at arbejde. Og derfor kan det bedre betale sig at arbejde i dag, end det kunne dengang Lars Løkke Rasmussen var statsminister. Det har han vist også glemt at fortælle om. Vi har løftet 250.000 danskere ud af topskatten. Og i samme skattereform, der sikrede vi, at den, der har fået den største skattelettelse, det er formentlig den enlige forsørger, som fik tredoblet sit beskæftigelsesfradrag. Kort sagt, det skal kunne betale sig at arbejde, og det kan betale sig at arbejde. Vi vil også have et Danmark, hvor vi fortsat har omsorg for vores ældre. Derfor har vi hævet ældrechecken til de ældre, der har mindst, og vi har afsat 1 milliard kroner til at give mere hjælp til de ældre, der har brug for hjælp. Vi ønsker et Danmark i balance. Vi ønsker et grønt Danmark, og derfor holder vi stadig fast i, at Danmark skal være det land i verden, der har de mest ambitiøse klimamål. Lars Løkke Rasmussen, han forsøgte i går at sige, at Venstre lige pludselig var blevet meget grøn og klimavenligt. Jeg vil bare gentage det, jeg sagde i går. Det tror jeg ikke, der er nogen, der tror på. Vi skal have et Danmark, hvor vi investerer i de unges fremtid. Det er derfor, at vores børn har fået en bedre folkeskole. Det er derfor, at erhvervsuddannelserne er blevet udviklet. Og det er som sagt derfor, at vi bruger penge på bedre normeringer i vores daginstitutioner. Vi har aldrig brugt så mange penge på vores børn og unge, som vi gør nu. Vi skal have et trygt Danmark. Vi har skærpet straffen for banderelateret kriminalitet. Vi har sat 1 milliard kroner af til at bekæmpe terror. Vi har sat penge af til politiet. Og vi skal også have et Danmark, hvor vores virksomheder trives og har det godt. De skal skabe arbejdspladser, de skal være med til at skabe vækst. Og vi har gennemført vækstpakker, som sikrer, at danske virksomheder er blevet mere konkurrencedygtige. Så kort sagt, solidaritet, ordentlighed, plads til den enkelte, muligheder for alle, stærk økonomi, tryghed, det er vores værdier. Og det er og bliver de værdier, som Socialdemokraterne har stået for altid. Det er ikke unødigt kompliceret, og det er faktisk sådan, så jeg også kan forstå det. Et af de store spørgsmål, jeg bliver spurgt om i den her valgkamp, det er, jamen kan vi holde fast i det? Kan vi holde fast i den stærke balance mellem på en og samme tid at have styr på økonomien og kunne bruge penge på vores velfærd og udvikle vores solidaritet? Mit svar er, ja, det kan vi godt. Men det kræver,
at vi vælger det. Det kræver, at vi vælger det til hver dag. Måske allermest den 18. juni. Og det kræver også, at vi bliver ved med at ture træffe de beslutninger, der skal til. Også de svære beslutninger. Kære alle sammen, den her valgkamp, den har handlet om mange ting. Men den har også handlet om de mennesker, der kommer hertil udefra. Det er et spørgsmål, som naturligt optager rigtig mange mennesker. Det optager også mig. Og vi skal i en valgkamp diskutere flygtninge og asylansøgere. Men jeg vil også godt benytte lejligheden i dag til at sige meget klart. Meget klart til de 10.000 vis af danske muslimer, der er i Danmark. Der hver eneste dag passer deres ting, går på i skole, går på arbejde, tager deres uddannelse, sørger for, at deres familie har det godt, bidrager til det danske samfund. En klar besked til jer. I er en del af Danmark. Vi har brug for jer. Og vi har muligheden for at række ud til hinanden og få det bedste af, ud af, at vi lever sammen i Danmark. Og vi skal fortsat sikre, at vi tager godt imod de mennesker, der kommer til Danmark. Mennesker på flugt. Men vi skal også stille krav til dem, der kommer. For vi må sige klart og tydeligt, vi ønsker jo ikke parallelt samfund. Vi ønsker ikke, at mennesker sidder bag nedrullede gardiner og ikke deltager i samfundet. Og vores holdning er klar. Hvis man kommer til Danmark, skal man bidrage. Hvis man kommer til Danmark, skal man arbejde. Det forventer vi, at man gerne vil, og det er jeg også helt sikker på, at tilfældet. Og overalt i Danmark gør kommunerne en kæmpe indsats for, at tingene skal lykkes. Og ikke mindst, og det glæder mig så usigeligt, så gør frivillige i hele Danmark en indsats for, at det kan lykkes denne gang. Skal de ikke have en hånd med os? Så ja, der er udfordringer. Men det er også sådan i Danmark, at der er en hjælpende hånd. Vi skal kunne følge med. Det siger sig selv, for ellers fungerer den integration ikke. Hverken for de mennesker, der kommer hertil, eller for lokalsamfundet. Og det er også derfor, at regeringen med Socialdemokraterne i spidsen har lavet den første stramning af asylreglerne i 12 år. Det er både ordentligt og rimeligt. Og samtidig har vi den ambition, at de mennesker, der kommer hertil, skal ikke blive klienter. Nej, de skal bidrage til det danske samfund på en eller anden måde. Uddannelse, danskundervisning, arbejde skal de ud og bidrage for den ydelse, de får. Det er Socialdemokraternes holdning, at den bedste vej til integration, det er, at man er ude i det danske samfund, står ved siden af os andre på en arbejdsplads. Den måde bliver man en del af samfundet. Venstre, de vil jo gerne give mig ansvaret for alle mulige ting. Og Venstre prøver at få det til at lyde som om, at det er at samtlige flygtninge, de er nærmest inviteret til Danmark, er mig. Og de har kastet så mange tal ind i debatten, at de selv har snublet grundigt over dem, og det er faktisk ikke noget særligt kønssygt. Hvad er det nu hvilket? Men virkeligheden er, at der ikke har været flere flygtninge i verden siden 2. verdenskrig. Krigen i Syrien, et Libyen, der er i opløsning, og selvom jeg naturligvis har den største respekt for min politiske modstander og anerkender hans evner, så vil jeg alligevel tro, at fred i Syrien og stabilitet i Afrika, jeg selv for Lars Løkke, så er det en stor mundfuld. Og bundlinjen er, at
der ville være kommet det samme antal asylansøgere til Danmark, hvis det havde været Lars Løkke Rasmussen, der havde været statsminister. Lars Løkke, at bilde danskerne noget andet, end der er ingen, der tror på det. Danmark er et lille land, og vi kan løse de udfordringer, vi står overfor. Men det er også en opgave, hvor vi vil blive stærkere, hvis vi vil løse dem i fællesskab. Og som jeg ser det, er der to partier, som bør gå forrest. Det er Socialdemokraterne og Venstre. Vi er forskellige partier, det kan man se. Men begge partier ved jo også godt, inderst inde, at udlændinge, de er ikke skyld i alle vores problemer. Lige så vel som vi også kan se, at udlændinge nok ikke kan løse alle vores udfordringer. Og derfor var jeg meget klar i går, da jeg diskuterede med Lars Løkke. Er det ikke en god idé, hvis Venstre og Socialdemokraterne nu sætter os ned og finder fælles løsninger på det her område? Vi skal sætte krav. Vi skal kunne følge med. Vi skal sætte krav om at gå op imod social dumping. Og Socialdemokraterne har vist, at vi er parate til at søge ind mod midten. Vi er ikke styret af den ene eller den anden fløj. Vi gør hver dag det, der er bedst for Danmark. Og hvis danskerne giver mig et nyt mandat som statsminister, så vil det være mit mål at nå en bred politisk aftale om dansk udlændingepolitik og asyl. Ønsker en sådan løsning. Men der findes løsninger, og vi må og skal finde de løsninger i fællesskab. Lars Løkke Rasmussens reaktion, det var en klar afvisning. Og det her med at have en bred aftale, det er åbenbart ikke noget, han er interesseret i. Og enten så vil han ikke, det kan jo også være, at han ikke må. Danskerne forventer er, at vi er i stand til at lade være kun at råbe af hinanden, men vi er tværtimod i stand til at række hånden ud og finde fælles løsninger. Og jeg vil gerne i dag gentage mit tilbud til Lars Løkke Rasmussen. Kom til et forhandlingsbord. Jeg stiller mig gerne i spidsen for, at vi nu får ro om udlændingeområdet i Danmark. Mange danskere efterspørger det. Sammen. Om en uge, der er stemmerne talt op, så har danskerne valgt, og det er et afgørende valg for Danmark. Med nulvækst, så langt øjet rækker, og tvivlsomme skattelettelser, eller en sikker vej for Danmark, hvor vi hvert år investerer lidt mere i vores velfærd. Mellem et eksperiment, som strider i alle retninger, eller en stabil økonomisk kurs, der skaber vækst og job. Mellem en ny omgang blokpolitik, eller at vi bliver endnu bedre til at samarbejde hen over midten. Og ja, danskerne skal vælge, om det er Lars Løkke Rasmussen, der skal være statsminister, eller det er mig. Valget er danskernes. Socialdemokraterne er igen parat til at tage ansvaret for Danmark. Og det er nu, vi skal holde fast, blive på sporet og holde fast i det Danmark, vi kender. Kan I have et rigtig godt folkemøde.